gamle mand! Mig. Og Dengo er tilbage igen. Du er så gammel. Prøv at se dig, mand. Jeg er meget yngre end dig. Jeg er blevet så gammel. Op. Jeg har mega hvidt... Ja, det ved jeg ikke. Prøv at se. Op her. Øj! Nej. Wow! Hvordan? Wow! Tag mig med, Dengo. Tag mig med til Dengoland. For Dengo, vi skal helt op til toppen. Vi skal finde ud af, hvad der sker, når man når op til toppen i Chain Together. Det er et stykke tid, som vi har spillet, Dengo. Men derfor skal vi altså lige have hjernen. Hjernen, den skal lige være, så vi er synkroniseret, ikke? Okay, vi klarer den. Se der. Åh, se et stort hjul. Jeg tror, jeg kan dreje. Lad os lige teste, om det kan dreje. Ja, det kan. Ej, hvor nederen. Det er et dårligt hjul. Dårligt hjul. Altså, det skal have noget ved det 40, det er helt rustet til. Alle ved, at et hjul er kun godt, hvis det kan dreje. Og det der hjul, det kunne ikke dreje. Eller hvis det er den 24. december, så er hjul også godt. Åh, okay, det var faktisk ret godt sagt, det der ting. Okay, kom nu. Jeg var ikke med, Dengo. Kom nu, Dengo. Jeg har dig. Jeg har dig. Kom nu med, Dengo. Jeg er op. Sindssygt. Jeg kan ikke prøve at pulle op. Jeg har det. Sådan. Okay, næste. Åh, nej, Dengo. Nej, Maders. Jo. Maders. Nej, Maders. Jo. Maders. Hvad sker der? Det var det godt, det her. Okay, sådan der. God start. Det er fordi, vi venter på hinanden. Vi hopper bare, som om vi ikke er længere sammen. Ja. Men Dengo, ved du, hvad vi ikke venter på? Det er, at du liker den her video. Giv lige den her video et like, mand. Og du skal nå det, inden det er, vi når helt op til toppen. Ja, gør det. Okay, så får du en is og en vaffel. Ja. Måske. Ja, hvis du køber den selv, i hvert fald. Men jeg glæder mig til at se den virkelige verden. Eller til at se himlen. Hvad der er oppe i himlen. Vi skal op og møde Gud og tæve ham. Ja. For at give kraft til børn. Hvor er det sygt sagt. Men det er rigtigt. Altså, han er sgu da lidt nær, han gør det, ikke? Gud være med dig. Prøv at se, der er sådan nogle vifter. Okay. Jeg var ikke med. Men jeg er med. Sådan der. Tror du, de her bouncer? Overhovedet ikke. Jo, lidt. Men... lidt. Hvorfor? Bounce. Du! Dengo, hvorfor skipper vi dem ikke bare? Hiv mig op, Dengo. Kom nu! Er du ikke strong, eller hvad? Jo, sådan der. Tak. Vi skipper den, Dengo. Det der. Kom. Vi skipper den. Hvorfor hopper du ikke med? Du kunne godt lige have sagt det først. Hvorfor var du så langsom? Ja, du kunne godt lige have sagt, nu gør jeg det. Oj. Hey. Jeg troede, der gik ind i dig. Nej. Men det er satan. Det er nemt, det her. Det ved vi udmærket. Nej. Okay. Så den slukker, når vi går på den igen. Så jeg tager dem i midten. Sådan der. Nu må du ikke røre dem i midten, men jeg skal røre dem her. Og så kan jeg gå tilbage. Nej. Okay, de slukker anden gang, man rører dem. Og så skal du... Og så gør jeg lige over på den. Vi skal lave det der mønster, så... der jo. Lad os lave den rundt om først. Ja, vi laver lige den rundt om først. Jo, her, tak! Det er det, jeg prøver på, men du... Sådan. Yes. Så følger du bare med, Dengo, ikke? 500 millioner. Det er bare det, du skulle have gjort. Og så skal vi lave et kryds. Okay. Det bliver... Jeg tager den. Ja, du tager den. Sådan der. Og så går en hen, og så tager den næste side. Yes. Så her, og så... Jeg går slet ikke ind. Det er kun dig. Det er kun mig. Sådan. Pow. Sådan det, ja. Kæft, vi er gode. Hvorfor virker det ikke? Det ved jeg ikke. Men der er i hvert fald nogle platform her. Jeg ved ikke, om de hele tiden har været der. Jeg glemte at kigge. Og så skal vi vente her. Og så løber vi! Og så op. Den så venter er vægtet. Og så løber vi! Oi. Ja, to. Og løb. Og så tager vi den bare med det samme. Trampoline. Prøv at se, hvor godt det går. Nu kører vi altså. Hop. Nu kører det. Nu er vi flyvende. Mig. Og så skip. Og så skip. Skip i dit toilet. Og så kommer jeg over på din. Skip i det. Og så hopper jeg. Ja. Og så kommer du. Se, det var tæt på at gå galt. hvorfor? Du trækker mig tilbage. Jeg kom til at gå ned. Så kan du hoppe. Okay, jeg hopper. Ja, du hoppede, så hopper du til. Sådan. Kan du være at hive mig ud over? Ja, og så tager jeg den. Vi tager den begge. Ja, flot. Vi tager den begge. Jeg svæver, hvis vi falder ned her. Du er syg. Jeg gider ikke vente på dig, Dengo. Jeg gider heller ikke. Skip! Nej, jo! Jeg har dig. Jeg skipper de toilet. Det var skip de toilet, Ohio Rist der. Og så ret endnu mere. Du lige retter skævt, Dengo. Det er flot. Hey, hvorfor går du ikke af? vi kan godt nå det. Okay. Fordi jeg vidste, vi kunne rette den af. Eller rette os til. Okay, jeg husker de fire sidste, du husker de fire første. Det er nemt. Ild. Blå. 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 Ild. Og så er det ild. Blå. Og så blå. Og så ild. Blå. Og så blå. Ej, hvor er vi synkron. Ja, så er vi synkron. Op i vognen. Skal vi køre? Skal vi rulle ned? Jeha! Jeg tror, en af jer skal trække. Chop. Vent! Den kører! Okay, det kan umuligt være godt, det her. Wow, det er en flyvende vogn. What?
Så skal vi op på... Det kan jeg ikke nu. Den næste. Kom. Whee! Bum! Og så venter vi lige her til den. Nu! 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 Yes! Ah! Hiv mig op! Op med dig! Op med dig! Tak. Godt gået. Og så... Sådan. Nu! På en trampolin. Vi er fuldkommen en synkron os to. Lad os egentlig bare løbe, i stedet for at lave aftaler, indtil vi falder ned. Ja, god idé, faktisk. Skal vi se, hvor længe, uden at aftale noget som helst, vi kan holde den kørende. Se, du lidt, du må godt vente lidt. Sådan. Nej. Jeg er speedy man. Speedy boy man. Speedy Gonzales. Ui! Se, det er, altså, vi er jo synkron. Vi begge to grev fat. Vi behøver slet ikke kommunikere, altså. Vi kunne spille to forskellige spil. Præcis. Checkpoint! Yes, man. Og det er det, vi skulle have haft faktisk sidst, vi spillede det her. Men nu har vi taget den her gang, og nu skal vi se, om vi kan nå hele vejen op til toppen. Vi plejer faktisk at spille en time ad gangen, hver eneste gang, vi spiller det her. Videoen er altså godt nok lidt kortere hver gang. Yeah. Skal vi se, om vi kan nå, inden der går 3 timer, om vi har så gennemført det her spil? Ja. Altså, in-game time. Fordi vi kommer ikke til at sidde her i 3 timer i dag, det er time. Nej, ikke i alt. Eller ikke i dag. Nå, alt. Ja, okay. Ja, vi ser, jeg har ikke vi spillet det her på timer. En dag, Dingo. Jeg kan stadig høre nogen, der skriger. Jeg ved ikke, om det er så fedt, vi er på vej op i himlen, og jeg kan stadig høre nogen, der sådan skriger i baggrunden. Det er inde i dit hoved. Det er skizofrenien. Hørte du vitterlig ikke det der? Ej, jeg kan høre en smule, men det er mere bare musik. Har du musik på i det her? Ja. Har du altid haft det? Ja. Nå, okay. Det er meget hyggeligt. Jeg har bare folk, der skriger i baggrunden. Det er også meget bedre, det, man, ja, det, som i Sony. Det er sådan lidt, ja. Hvad er fidusen med den her? Sprinte, hoppe, sprinte hele tiden, okay? Yes, okay. Undgå kravle. Ingen kravleri i dag. Undgå kravle på dem. Sådan det, så er vi bare gode, mand. Det bliver stor igen, når man ikke står på dem. Okay. Mm. Okay, nu er der nogen, der skriger rigtig meget. Okay. Jeg er lidt glad for, at det ikke kun er mig et eller andet sted. Jeg er ikke glad for, at der er folk, der skriger. Så det er ikke kun stemmerne i dit hoved? Nej. Eller skrigende. Og vi der ikke nogen stemmer. Jeg tror faktisk næsten heller, at jeg gerne vil have stemmer. End jeg vil have nogen, der skreg. Så er vi nået til Counter-Strike DOS 2 her? Det er vi. Bomb has been defused. Bomb has been planted. Hvad er det for den mest deprimerede terrorist? Okay, man skal måske være lidt deprimeret, hvis man er en terrorist, men altså... Ja. Bomb has been planted. Hvad er det der? Hvad sker der derhen? To veje. Åh, der er hen til Søvs. Vi skal hen til Søvs. Jeg tror, han smadrer den der, den der kæmpe mur, vi kan se derovre. Der er laser. Det kunne være fedt. Vi skal have noget action i det her, Dingo. Der er jo ikke noget action. Hver gang vi falder ned, så er der action. Ah! Men vi falder jo aldrig ned. Vi falder aldrig ned, Dingo. Vi skal gå på Søvs. Står vi på skuldrene af titaner. Nu er vi nået til Tordenkilen. Der til smadre den der kæmpe mur, der er der. Tror du, vi kan det? Det tror jeg, det er det, der kommer til at ske. Jeg håber det. Det er action. Nu står vi her. Kom så. Gør det, Søvs. Gør det, Søvs. Yes, han gør det. Det går stærkt, Han kaster den. Virkelig langsomt. Men han gør det. Kom så. Explosion! Pikachu Thunderbolt! Jeg er glad for, at vi valgte den her vej. Ja. Jeg tror, den anden vej havde ikke været en vej. Hvis du kigger, så... Nej. Det er bare den faktisk... Det her er bare den rigtige vej. Smadret altid. For så... Det er satan ham selv. Ja, han er faktisk rigtig grim. Men hvorfor er han så tyk? Jeg tænkte ikke, Satan ville være tyk på den. Han har dadbot. Okay, han er ikke tyk. Han er lidt buttet. Han har bare dadbot. Ja, han er dadbot, mand. Satanbot. Der er noget, der falder ned fra himlen. Lidt jeg så nogle mennesker. Så du, der var nogle mennesker, der faldt ned fra himlen? Nej. Det kan ikke have været os. Sindssygt. Det var nogle nye beboere til helvede. Det var nogen, der ikke sikkert ikke kan få lov til at være der. Så, nu skal vi altså over her. Kom nu. Nej. Ikke fald ned. Hiv mig. Du kan ikke skippe uden at råbe skip. Nå, men det kan du, eller hvad? Det gør jeg da ikke. Jeg råber dig skip. Skip! Se der, skip. Okay, safe. Den, hvor nu? Wow! Nu rører vi ned. Skip! What, hvor er det sygt reddet? Skip! Jeg er ikke med dig jo, jeg er ikke med! Hvor roligt, jeg hiver dig op. Så er vi sgu ved at være i toppen, kan jeg se. Og så hvem er så det her, Dingo? Kan du din græske guder, hva'? Det der, det er Lucifer. Nej, det er Poseidon jo. Han har træfort. Okay, jeg skulle lige... Prøv at se en flot pool, han har. Jeg tror, vi skal ned og svømme. Jeg tror, vi skal ned i vandet. Nej, se der. Der er et hul. Poseidon har lavet et hul til os.
Det er i Poseidons hul. Det sagde vi på samme tid. Syn tankegang. Ja, men vi er synkron. Det er som at være i Lalandia. Lalandia. Ej, hvor ville det være skræmmende at skulle svømme ind i sådan en der i Lalandia. Altså. Ja, det ville ikke være nice. Og overvej, hvis de fik en, og det, og, altså sådan en, ikke? Og de sagde, okay, det er på eget ansvar, du går ind i den. Hvor mange mennesker, der alligevel vil drukke. Vent, ja. Stop lige, Dingo. Stop. Vi går lige lidt for hurtigt forbi. Vi går lige lidt hurtigt forbi hende her. Er det Medusa? Nej, okay. Det er Medusa på skjoldet, ikke? Det er altså en flot statue. Prøv at se en spin. Det må være Athena. Altså, ja. de der stænger. Det er en flot statue. Den er rigtig flot lavet. Vi skal videre, Dingo. Ups, jeg svømmer ind i væggen. Kommer til at kigge den anden vej. Ej! Wow. Du gjorde det samme som mig. Så, fokus. Ikke kigge på statuen mere. Kom. Jeg skal lige kigge på statuen mere. Så, ja, jeg skal også. Så, jeg er færdig. Vi skal over den her bro her. Ikke fald ned. Okay, næste. Jeg elsker din strategi, Dingo. Jeg er vild med den. Ja, det jeg kan også meget godt lide. Prøv lige at se nålen op i venstre side. Vi er så tæt på, vi har 17 minutter tilbage. Jeg tror, det der deroppe, det er mål. Eller hvad? Det kan det godt være. Det er det. Det kan det godt være, det måske er. Det her er ikke en hyggetur, Dingo. Nej, men jeg hygger mig bestemt heller ikke. Nej. Hvorfor siger du sådan? Jeg kan ikke lide, når du siger sådan. Det er den sidste. Jeg elsker de her balls. Jeg elsker swinging det er balls. To kæmpe kugler, der bare svinger ind i dit fjæs. Ja, men jeg elsker at... Den kan vi ikke nu. Du har mig. Yes, den tager vi. Jeg har ikke noget bedre end at se Dingo, der bare bliver smasket lige i kinden af sådan en ordentlig kugle. Se det der skidt der! Det betyder... Vi må kun gå en af dem. Glad, sur, mellem. Okay, glad, sur, mellem. Okay. Så skal vi igennem de døre, som der passer til... Der er glad, sur, mellem. Ja, okay. Det giver mening. Okay, vi tager efter den der spinner, ikke også? Fidget spinneren, så hopper vi. Nu! Og så skal vi... Vi skal time den her. Oi. Okay, og så skal vi time det her. Nemt. Yes. Og time det her. Hey. Okay, fidget spinner. Broen forsvinder bag os. Vi er nødt til at gøre det hurtigt. Okay. Glad, sur, mellem. Der. Okay. Den er så tæt på at forsvinde nu. Lad være med at kigge bagud. Hop. Jesus Christ. Sur, mellem, glad. Sur, venstre. Mellem. Venstre. Højre. Glad. Sådan der. Og så her, den går her. Okay, jeg var klar til at køre videre. Vi klarer den lige akkurat. Prøv lige at se det. Wow. Den er væk. Vi er klar. Vi er så tæt på. Meget tæt på nu. Sikke en rejse, vi har været ude på, Dingo. Det har været intenst. Der har været intriger, og der har været glæde, og tårer, og blod, og sved. Mest i numsen. Altså blod, eller sved? Nej, sved i numsen. Okay. Men hvilke skatte tror du, vi får? Hvilken præmie tror du, vi får øverst op? Vi vinder en guldmedalje. Det er blevet smart. Vi må da snart være ved værter, og det der paradis er... Crazy! Den fik os. Vi blev scammed! Ikke scammed! Sur, mellem, glad. Okay. Ikke mere scam. Hop. Jeg tror, der kommer en til mit tur, når den har været. Der, nu kommer den. Bum. Ja. Hvorfor er du så langsom? Fordi jeg faldt. Ja, prøv lige, vi skal ride. Hvad er det til? Nej! Det er mig, der styrer. Det er dig, der styrer. Nej, det er lige meget. Fuck. Nå. Nej, du får lov at styre. Yeah! Ja, det er præcis, som jeg troede. Det går i stykker. Djævlen siger et eller andet, jeg ignorerer ham. Altid ignorerer djævlen derude. Han snakker bare. Wow, den drift. Oj, okay. Vi er okay. Det går. Den drifter. Hjulene på sporet, tak. Jeg skal lige tråde nålen. Sådan, bare bag der. Kan du kigge bagud? Ja, du er meget tæt på rynet. Hvor langt er der igen? Cirka 1,5 meter. Oh my god. Nej, ikke bagud. Opad. Du skal bare følge vejen. Den går lige til at sætte GPS'en. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Det er næste sving. Drej. Det er sving. Er det det her sving? Oh my god. Næste muskus. Det er lige op bag under os. Okay, jeg holder lige pause lidt her. Det skulle jeg ikke have gjort. Er du blevet skør? Jeg skulle bare lige se, om vi kunne. Det var din lorte intrusive thoughts, det der. Jeg skulle bare se, om jeg kunne. Nu ser jeg, om du kan gøre det. Altså, jeg klarede det teknisk set på første forsøg, hvis jeg ikke lige har stoppet. Du klarede det rigtig godt. Jeg tror, jeg ville kunne bakle ind i mål, faktisk. Okay. Men der er ikke tid til at vende. Nej, du skal ikke gøre det. Eller prøve på det. Nej. Den her, den er svær. Det var svært. Hvor er det godt.
Du har ikke lavet nogen seje tricks ligesom mig, men... Åh, okay, der lavede du det. Jeg har to hjul ud over kanten. Det. Altså, hver singer, jeg kan jo drifte i den her, ikke? Læg mærke til det. Kan jeg også, det er det, jeg gør. Kan du ikke lade være med at sige lydene imens? Nej, det kan jeg da ikke. Det lyder mere som sådan en kat. Man er mere sådan en ride eller sådan. Miau, miau, miau. Miau, miau. Så. Sådan. Hold nu bare dobbelt ved det, ikke? Kan vi bremse? Skal vi skal slås mod de der gutter der. Eller okay, det er ikke nogen gutter. Åh, små engle. Ej, hvor er de søde, mand. Kig den samme vej alle sammen, tror du. Kom, vi skal dreje dem. De skal vende ind mod hinanden, tror jeg også. Okay, du vil have den her. Sådan. Der. Vent, den der ryger! Nej, det der er, er da ikke så godt. Det er den slet ikke gammel nok til. Hvem har solgt den cigaretter? Der. Den make, okay. Nu ryger den også. De ryger alle sammen. Okay, vi regnede meget hurtigt ud, at de bare skulle kigge ind mod hinanden, faktisk. Okay, vi testede ikke engang. Ja. Så. Ding, så. Det, ding. Åh, oh, oh. Jeez, oh, jeg fik et chok. Oh, kig og ind så i på den her kanon, eller kigger. Kigger lige. Prøv at stille op for enden, så kan jeg kigge der lige. Nej. Er det her en kæmpe trampolin? Nej, det er det ikke. Det er en kæmpe rød budding. Det er et ur. Og vi skal sætte klokken til 5. Hvordan ved du det? Men stop med at... Stop nu, Bær! Fordi hvordan det er det eneste, der røde. De lyser op. Nå. Det her, det er sådan en IQ-test. Det er jo klar over, ikke? Ja, men... sådan der. Se, det virkede ikke. Vores IQ er ikke høj nok. Ja, bum. Så kan vi få lov til at gå videre. Perfekt. Hvorhen? Okay, vi vender om. Vi vender om. Det er omvendt. Det er omvendt. Der. Se, ikke også? Ah, ja, okay. Var, enten var det den ene, eller også var det den andet. Det er en simpel IQ-test, ikke? Lige præcis. Sådan. Hey. Og så! Åh, jeg tror, vi er klar. Nej, vi er klar. Okay, land på nummer to båd. Okay, Dingo, det her. Du sagde båd, det var derfor, jeg var forvirret. Ellers så havde jeg landet på nummer to båd. Det var næsten samme ord som båd. Hey, det her op. Eller hvis du bare sagde skib, så havde jeg været med på det. Vi nåede det ikke jeg skulle til at kalde dig tårlen, fordi du sagde tøjle. Det er himlens port, fordi jeg skal først ind. Sådan der. Genialt, Dingo. Vi gjorde det, Værsinger. Vi er frie fra hinanden. Vi er i himlen. Ses. Oh, yes, aldrig man. Mere og længere til Dingo igen. Ej. Åh, jeg havde glemt, hvordan det duftede, når man ikke stod ved siden af dig. Så du kun kan lukke dig selv, eller hvad, mand? Ja. Nej, nu jeg løber først ind i himlen, og jeg lukker døren bag mig. Jeg hopper ind i solen. 3 timer, 5 minutter, 12 sekunder, 2 år, Dingo. Det var faktisk meget godt regnet. Men det er sådan cirka en time per video, eller per niveau, som vi vil op til. Jeg synes, vi klarede det faktisk super godt. Tak fordi I så med alle sammen. Nej. Der er mere. Vent. No. Hvorfor er han oppe i... Vi har sluppet satan fri. Nej. Vi har fordærvet himlen. Nej.